Antikmuseet, som ligger i Aarhus Universitet, er kendt for den store samling af skulpturer, men lige nu har man en anderledes særudstilling. Vi har lige åbnet en særudstilling med den aarhusianske billedkunstner Inge-Lise Rasmussen, som har været en tur i Petra i Jordan, og har taget nogle helt fantastiske fotos der, som hun har lavet nogle serie fotogravyrer, som vi udstiller her på museet. Hvorfor nu billeder her på museet, når man er vant til at se skulpturer? Det er fordi, vi jo faktisk ofte har kunstudstillinger med kunstnere, som på den ene eller den anden måde forholder sig til antikken. Og i det her tilfælde, der er det jo i høj grad et arkeologisk sted, som Inge-Lise er blevet fascineret af og, ja, og skildrer i sine billeder. Inge-Lise, hvad er det egentlig for nogle billeder? Det er fotografier fra Petra, en oldtidsby i den jordanske ørken. Og hvordan lige netop den by? Det er, fordi jeg altid har beskæftiget mig, i hvert fald inden for fotografiet, med byer og deres arkitektur, for der kan man lære en masse om de vilkår, bymennesket lever under. Og ja, jeg har fotograferet europæiske store byer, og den sidste by, i hvert fald de sidste byer, jeg fotograferede, det var i Kina, det store cityboom. Ja. Og som, for ligesom at runde lidt af, så opsøgte jeg Petra, som i det her tilfælde hedder Rekem, og det betyder mangefarve. Det er byens oprindelige semitiske navn. Og det interessante ved den er for mig, at det ikke er en by, der er under opbygning, men en by, der sådan set ikke mere eksisterer. Og jeg bruger også Petra som en metafor på vores tid, hvor udviklingen og væksten flytter et andet sted hen, for det var faktisk det, der også skete for Petra, så den successivt forsvandt over tid. Vi har været så heldige, at Inge-Lise har skaffet støtte til, at der bliver udgivet en bog, hvor en stor del af billederne faktisk er illustreret. Den koster kun 100 kroner og er absolut en meget, meget fin lille kunstbog. Ja. De her facader, man ser her, det er gravfacader. Og det er, de er hugget ind i klipperne, og så er de over eroderet væk til det, man ser nu. Billederne, de er jo monteret helt specielt. Ja, altså billederne, de er så udført som fotografier på basis af analog fotografi, og jeg laver alt lige fra start med negativ og fremkalder dem og overføre negativen til transparente film, som så igen bliver overført til fotopolymerplade. Og det er så en længere proces, men så de er nærmest trykt, faktisk. Slutresultatet er, at man kan trykke fotografiet som et originalt grafisk dybtryk. Og derfor får de den her meget taktile karakter. Man får nogle oplevelser, når man er på sådan en tur. Og jeg kan se, der er et billede her, der er lidt samtidig med i oplevelsen. Ja, det er en af de der mange både, som beduinerne har sat op, hvor de sælger te og souvenir. Og det er jo de beduiner, der i dag befolker Petra. For Petra er et af Jordans største turistattraktion. Det er dem, som sammen med beduinerne befolker Petra i dag og præger området med deres tilstedeværelse. Fantastisk spændende billeder og fantastisk udstilling, og held og lykke med udstillingen hernede på Antikmuseet. Tak. Hvornår kan man opleve udstillingen? Det kan man hver dag fra 12 til 16, fra om søndag til torsdag i løbet af ugen, og så ellers, hvis man vil komme på et andet tidspunkt, så skal man jo ringe til os. Så skal man bare ringe ned, ja.